Victor Svendsen, din debut her ved Danisa Denmark Open, presented by Victor. Du får en svær modstander i Tuchin, som ligger nummer 2 i verden. Hvad var det for en oplevelse? Først og fremmest, for det er jo en fed oplevelse. Det er altid en ære at få lov til at spille mod en af verdens bedste badmintonspillere. Så det var selvfølgelig jeg ved ikke, om det er en stor fornøjelse, men det var da fedt at prøve at mærke, hvordan det er at spille mod toppen af poppen. Ja, og selvom det bliver til et nederlag, så må du kunne bruge kampen til noget? Ja, ekstremt meget. Det bliver en lærerig kamp for mig, som jeg kan gå i dybden med, når jeg kommer hjem. Og forhåbentlig få en masse ud af i min træning de næste par måneder, så det ser jeg frem til. Og når man ser lodtrækningen, og man står over for så stor en stjerne, ærger man sig så, eller er man glad for at få chancen? Ja, selvfølgelig i starten ærger jeg mig lidt over lodtrækningen, men igen, jeg må vende den rundt og sige, at det her det er en lang proces for mig, jeg er inde i, så at få den her kamp nu, det kan jeg bruge til rigtig meget på den lange bane. Så selvfølgelig er det en ærgerlig lodtrækning, men jeg tror, at det her, det kan putte mig i den rigtige retning til det næste stykke tid.